Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller jeg igen med min ven fra skolen. Han hedder jo Lukas, så det er jo også perfekt, ligesom jeg spillede med ham her i går. Og vi går ind i base 4. Og vi spiller Go-Go-Det. Vi har Go-Go-Det, og vi er præcis samme skin. Jeg tænkte, det kunne være sjovt. Og Lukas, jeg har altså købt den her pickaxe der, fordi jeg sparer os op til burgermanden. Nej, det er kun dig og mig. Mig og Magnus. Ej, det er det. Mig og Magnus, ikke? Vi har faktisk også engang prøvet at spille Go-Go-Det sammen, ikke? Ja. Ja. Og så var det så, jeg kan ikke bevæge mig. Og så var det så, at vi vandt mod alle mulige andre pros alene. Kun mig og ham. Ah. Men William skal jo ikke... Men William, det er fordi, at det er lidt, base 3 har en superhelte skin og nogle meget OP skins. Gør den ikke edit? Ej, jeg skal sgu da ikke have to. Eller en have, du? Nej, ikke en have, du. Jeg får selv. Nej, nej. Hvor er der nogen? Vi skal jo nakke dem. Ja, vi skal prøve. Vi skal kække dem fuldstændig. Vi skal rulle. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Så sidder vi lige hjemme ude. Det er så fuld i fod, at vi kåler op i stil. Til jer derude, der ser med, hvis I vil, så kan I prøve at skrive højt, hvad level I er i. Ja. Det kan I. Hov, der er en der. Perfekt snipe. Nej! Jeg troede lige, jeg var god til at snipe. Ej, der var en eller anden, der skyder ned. Og det var rimelig tæt på det der. Ew. William, hvorfor lukker du mig ind i stormen? Det er sej. Bruh. Jeg tror, vi skal smutte ned. Jeg tror ikke, vi kan overleve det her, Vil. Det tror jeg godt, fordi vi er gode. Okay, super lille skin der. Hvis du er det. Vi overlever det. Vi er noobs, vel? Hallo, du skal ikke bare stå inden der. Der er nogen, der sniper efter os. Jeg er box. Hvor er jeg henne? Men William, er der nogen? Ja, på mig. Kom her. Jeg kan ikke edit den der. Yes, jeg kan ikke... Ej, William, jeg tror ikke, de ved, at vi er YouTubers. Åh, fæng ham! Sygt. Jeg bare ikke nogen... Jeg får ikke noget hele, mand. Nærmest. Fuck. Ja. Fuck. Nej, jeg kan ikke fuck! Okay. Jeg kan ikke få lov til at edit den der. Kom nu. Det er fordi, det ikke er din. Kom der. Du dør. Han er inde i den der metalboks. Og bag dig. Der. Rul din heavy sniper. Du skal bruge din heavy sniper ind. Nu trapper han dig nok. Ja. Ja. Nå, fik jeg også lige ham der Robin Hood der. A few moments later. Kom. Ew, der var en, der plukker mig ind. Var det dig? Men det er mig, der vil. Jeg sagde, du var mig. Jeg kunne da ikke finde på sådan noget. Der er en på mig. Kom her. Skynd dig, fordi han er så helt dårlig. Der er to på mig. Jeg kan ikke bygge her! Jeg kan ikke bygge. Selvfølgelig kan jeg ikke bygge. Jeg kommer, William. Ej, den ene healer! Men det var ham, der havde fragget så meget. Jeg skudt ham 400 gange i hovedet med en pumpe. Ej, der var en eller anden... Og der kom der en eller anden møg. Amen. Er du død? Der er en til, William. Jeg er klar, jeg er klar. Jeg prøver at gå ind. Shit, der er langt ind. Stop. Ja,
kommer. Ja, jeg er stuck. Jeg er stuck. Jeg var stuck, William. Nej, det kender jeg altså også godt. Det er fordi, jeg byggede en ramp, og så var jeg stuck. Der er en her. Bare åbne op, bare åbne op, bare kom. Nej, der var en, der åbne op bag os. Det er superhelden. Du har trappet dig, William. Nej, jeg fik en. Godt her. William. Ej, der er en til, der er en til. Den der trap er mega gærende. Nej, der var nogen, der skudt mig i stormen. Jeg er nede på stress. Du er den eneste, der er tilbage. Fik en, fik en. Syg. Ej, ham der, han er inde med mig. Ham der, han står og healer. Han er finish mig. Jeg skal nok spectate dig, William. Der er også 8, der gør det. Ja. Nej! Nej! Det er mine trapper! Ja, det er det! Når ens trapper, de er så forkert. Det var også det, der skete med mig, da jeg døde. Det er fordi mine trapper, de var forkert. Hvor er han henne? Kan du ikke lige spectate? Han har spectate mig. Jo, han er over dig. Han er hackbound. Det er ikke godt. Hvad er så? Nej. Han har han har 6 trucks og 2 shockwaves og 2 floppers og en thunder shotgun og en scar. Wow. Det er en loot. Mit loot, det er meget bedre end hans. Hello there. Hey! Nej! Hvordan kan jeg komme ned? Oh my god! Det ved jeg ikke. Her. Lol. A little longer than a few minutes later. Er der en, der aimbutter dig? Ja. Prøv lige at gøre den der. Ej, stop, Lukas. Jeg havde det bedste skud. Sorry, bro. Jeg prøvede jo at gøre, så du ikke døde. Jeg blokker jo af først. Der er en dernede, helt nede ved launchpaden. Der er der en. Ja, du er ved at prøve ham. Ja, det er ham. Jeg også. Jeg prøver at læse hans mure. Der er en der. Der er en! Ja, der er to. Crack. Hvor meget crack er han? Hvor meget har du ramt ham? 136. Ja. Hvor er der en? Der. Der er det bedste at bruge sniper, vil jeg sige. Der er sådan helt stille som en sniper. Så! Tjøj! Der er vist en armor med en sniper der. Men jeg ramte ham endnu bedre, fordi jeg fik ham. Fik du ham? Ja. Kan du finish ham? Nej, fordi han er ved at blive rifle nu. Nej, hvad kan jeg ikke bygge? Kom igen, eller hvad? Kan du bygge? Prøv at se, hvem du vil komme. Ej, hvorfor åbner han alle bokse? Ham der hackeren, han nemlig løber bare i folk. Jeg ved det. Det er nok fordi han er hacker. Måske. En død. Hvad er det her? En død. Mange død. Jeg... Nej! Pis! Han har skudt mig ned! Jeg er low. Jeg er low. Hvad mener jeg? Og jeg har ingen shockwave, jeg glemte at se shockwave. Piss, mand. Det er godt nok dum. Fred. Ej, tak, Mark, at du lukkede lige boksen op for mig, så jeg kunne komme ud. Og jeg skal ikke ind i stormen, men... Der kommer en! Ja, det var med hackeren. Ej, hvem er det, der shockwaver hele tiden? Ikke mig, jeg er ikke shockwaver. Bruh. Så det har du. Men jeg er i hvert fald ikke shockwave ud til nogen. Der er en her. Ej, det er bare hackeren, der var der. Han er inde i boksen her. Jeg var stuck i den der. Pis. Vi skulle gå, Vild. Nej, der var inde. Bum! Det var det samme med dig, William. Skulle jeg se. Jeg blev killet.
Ben og William. Five minutes later. Venlig. Vi har to marker. Yeah, vi har nu på en god. Nej. Ham der, den anden, det er ham der Elias. Ham der, den anden, det er ham der Elias. Han er... Wow. Jeg mener, vi har... Vi har en god. Vi har to gode og to dårlige. De to gode, det er mig, og de to dårlige, det er de andre. Er du enig? Nå ja. Ja, ja, selvfølgelig. Hvem var det? Hende der nuben. Han gjorde det der. Eller var det dig? Det var ikke mig. Er du... Hvem er det der? Hvem er det der editede man hele ned? Okay, det er ikke mig, fordi nu står jeg jo herovre. Så er det en eller anden nuke. Hvordan kan min skærm ryste, når jeg sidder og ikke engang rører min skærm? Ej, vi som vi er en lille sikker. Nej! I'm missing in the mistle ting. Det er hende der! Hun bruger kuglen! Hun er klar! Ja, jeg kan se hende! Det er mega dumt, hun står bare helt åben! Men andre folk kan jo snipe eller dræbe. Og jeg gætter hvert fald på hende, når hun dør lige om lidt. Hende der Elias one. Ja, hun er så... Okay, vi går derhen. Det gider jeg godt. Jeg vil føle mig som en samfundstaber. Jeg er her lige nu. Jeg finisher lige. Sådan er nu en fin tur. Nej, hun søgte os mod stormen. Okay. Det er hende der... Ej, gjorde hun. Det er hende der... Botnakken. Det er botnakken. Der er hende der på Google'en, jeg kan snipe hende. Nej, jeg missede. Ej, hvordan er Elias One ikke engang død endnu? Jeg ved det ikke. Han ender nok bare været meget heldig i den her kamp. Nej, de shockwave er tilbage! Jo. Står bare deroppe og chiller. Åh, jeg gav hende der et kæmpe stort chok. Jeg shockwave for magten i nistermen. Hvad? Jeg skal godt få smakke af en i stormen. Hvad? Du er jo selv en i stormen. Jamen, jeg skal godt få hende ind. Hun crack. Der! Hende der, det er hende sådan hun. Ej, hun chokvækket! Åh! Hvor er fanden af hun? Hun er hvid. Ja, hun er oppe ved mig. Nej, jeg røg ned! Jeg shockwaver op. Jeg går op til hende. Hey! Elias One fik mig kill. Hvad laver hun? Super. Jeg tænker, at vi vandt igen, William. Jeg tænker, at vi skulle videoen af her. Så tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Husk at like og subscribe. Vi ses!